Altså, kan du starte med at præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Mohammed El Badour. Det er mit rigtige navn. Det er der står i Facebook, det er ikke mit rigtige navn. Har du nogensinde været altså, i fængsel, ungdomsfængsel? Nu har vi jo. Ja, det har jeg. Hvordan var miljøet dem? Ind i selve ungdomsfængsel? Ja, altså, var det hårdt miljø, eller altså, Nej, faktisk, det var luksus. altså, der var gode forhold og sådan forskelligt? Ja, det var sådan noget, det er jo ungdomsklub, ikke? Jo. Også celle, hvad hedder det, hvad skal man sige, kan man sige cellekammeraterne, hvis man siger det? Eller fængsel? Ja, det er jo præcis ungdomsklub. Så Ja. sidder man der og ryger hash og træner og gør det, man nu gør for at spille tiden. Nogle kriminelle, altså handlinger, du gjorde ikke noget, da du var unger? Øh, nej, ikke. Jo, kriminelle og kriminelle, men sådan noget ballade og stjæle småting, og jeg ved ikke. Så ja, Snakker vi om, da jeg var en 12-13 år, ikke? vil du så, altså udviklede det sig sådan til lidt større? Ja, så gik det bare derudad, jo. Selvfølgelig. Det gik jo fra, da vi var 12 år til små rapserier og slåskamp med andre unge, lidt malerier, eller skrive på væg og jeg ved ikke hvad. Ring til politiet, når de kommer og kaste sten på dem og stikke af. Og det gik bare derop, og så når man blev lidt ældre, så gik det til røverier, så gik det til butiksrøverier, så gik det til vold, så gik det til grovvold, og så gik det lige pludselig til hashsalg, lige pludselig til dit og dat, og lige pludselig så skulle man organisere sig, så skulle man med i en gruppe,